Økonomiske krise tærer på modet til at springe ud som iværksætter. Antallet af nyregistrerede virksomheder var hele 30% lavere i januar i år, end den var i januar 2008. Derfor var det også med en hel del odds imod sig, at 21-årige Andreas Fabricius kastede sig ud i at stable egen virksomhed på benene. Men sammen med 2 andre er det lykkedes at få banket et firma op, som har fået tidligere iværksættere op af stolen. De første skridt mod erhvervslivets top er måske allerede taget af 21-årige Andreas Fabricius. Det er det så Føtex, en af vores kunder. Han og 2 andre unge drenge fra Vejle startede i 2008 en virksomhed, der formidler job til unge i alderen 13-25. Og det blev bemærket i iværksætter Danmark. Så blev vi kontaktet af Jesper Buch, Carsten Mikkelsen og Morten Larsen, som er folkene bag Just Eat og Crazy Daisy. Og de ville gerne være med på vognen og købe sådan nogle anparter af ungearbejder.dk. Hej Rasmus. Hvad så? Alt vel? Ja, vi har fået 75 nye unge i dag, så det er glimrende indtil videre. Og interessen fra nogle af de store danske iværksættere gjorde indtryk på de 3 unge fyre. Man starter i hvert fald lige med at kigge ned af sig selv, og så konstaterer, at man har fået geléknæ. Og så rydder man lige kalenderen den kommende tirsdag, og så siger man ja til at mødes med dem. Og så er det ellers ud at købe 3 nye jakkesæt og en skjorte, så man ikke ser helt dum ud, når man kommer ud til mødet. Og hjemmesiden ungearbejde.dk har allerede fået nogle store spillere på banen. Der er alligevel en her fra Rosborg her, og der er en fra Odense, og en fra Esbjerg. McDonald's i Vejle har allerede brugt de unge iværksættere til at hente 12 medarbejdere. Vi har haft nogle rigtig gode erfaringer med de her drenge. Det har gjort hele arbejdet en del nemmere for os i ansættelsesprocessen. Det er nemmere at kalde folk ind til samtaler, og det er nemmere at sende afslag ud. Det hele foregår elektronisk i forhold til før, hvor vi måtte sende brev ud. Men de store samarbejdspartnere og de mange penge har ikke fået Andreas Fabricius til at vakle. Er det her ikke lidt en risikabel vej at gå? Det er jo nok mange, der vil sige at droppe ud af studiet som 20-årig og så kaste ud i iværksætterlivet. Men omvendt, vi tror så meget på vores idé og har så mange kompetencer i ryggen, at vi tror på, at den her idé den kan bære hele landet. Ungearbejde.dk